Action, og velkommen til endnu et afsnit af det her fantastiske koncept, hvor vi bare tager den ud i en køre. Vi er på smukke Mols. Jeg har lige lavet en lille ask i, og nu skal jeg egentlig bare lige have pakket sammen og skal hjem igen. Så der tænker jeg, at I kan være med på turen her gennem Mols Bjerge. Jeg har fundet et dejligt lille sted, hvor jeg kan sidde og hygge. Eller hvor jeg sidder og drukker kaffe. Hej. Der kan I lige være med. Jeg har fået sådan et mega smart mount, der man lige kan sætte jer på. Så I forhåbentlig kan følge lidt med i, hvad vi laver. Nu skal jeg lige have pakket alt det her harpengud sammen. Så det er jo lige et spørgsmål, hvordan vi gør det nemmest. Jeg vil jo gerne lige kunne se billedet. Det kan jeg så ikke. Nå. Men lad os håbe, det er godt nok. Så må vi jo bare lige være hurtige til at pakke sammen. Jeg er bare lidt nervøs for, at det I lige pt. Ser, det er bare sådan ligeudagtigt. Men jeg kan ikke få lov til at gå ind nu i appen og se, hvad kameraet ser. Og det her GoPro, som jeg har sat på mig nu, der er skærmen bagpå gået i stykker. Så det er ikke så nemt. Det er jo heller ikke nogen, der har sagt, det skulle være. Men nu pakker jeg bare lige hurtigt sammen her. Jeg har siddet og drukket kaffe. Og lavet den her askmi. Den er nok kommet ud egentlig, når I ser. Eller når du ser det her. Så ja. Så giver det nok mening. Så hvis du ikke har set den video, så gå tilbage og se den. Det har været mega hyggeligt. Der har været et par stykker forbi. Blandt andet dem, jeg lige hilste på lige før. De synes jeg er meget underlige. Jeg har siddet her og snakket til et kamera. Har jeg lidt på fornemmelsen. Men det er jo sådan, det er. Og så er der rigtig mange biler, der kører forbi. Og kører meget langsomt forbi her, fordi de ser, at den gamle Ford, den holder. Og det skal de skal lige se, hvad det er for noget. Og det er måske også en lille bitte smule underligt, at der bare sidder en mand helt alene på en bænk med et kæmpe setup og kamera, og jeg ved ikke hvad. Sådan er det altså bare. Det er bare mig. Se om jeg kan få flere til at passe ind. Har efterhånden så meget skrammel i den her kasse her, at det begynder at blive lidt en udfordring. Men det går endnu. Vi skriver en af de sidste dage i september måned. Og her er virkelig lækker, dejligt varmt. Så det var også derfor, jeg tænkte, at ja, det har jeg jo sagt før. At Forden den skal ud og køre lidt. Og ja, det er med at holde den kørende. Fordi lige om lidt, så hedder det altså november. Og så slutter det endegyldigt, fordi den forsikring, jeg har på, det er sådan en veteranbilsforsikring, og den slutter her i november. Så må man helst ikke køre mere. Udover det, så stopper det helt naturligt, når de begynder at salte vejene, så vil jeg ikke rigtig udsætte den for det, selvom det har den jo altså prøvet før, da den blev brugt engang, men jeg gider stadigvæk ikke at udsætte den for meget salt og palaver. Skal jeg lige se, hvad klokken var. Det var 4:10. Hvorfor er det vigtigt? Jo, fordi så har jeg nogenlunde styr på, hvor lang tid vi filmer. Det er måske også meget rart at kende det. Men jo, jeg har siddet heroppe på en bænk og nydt udsigten. Og lavede den her film her, det var skide hyggeligt. Der var blandt andet
en af dem der, der var heroppe nu her, det var moren. Men der var blandt andet sådan to piger på, ja, jeg vil skyde dem til at være i hvert fald under 10, som havde taget deres cykler og cyklet herud. Og picnic-tæpper og hele Moletjavsen sad og hyggede her. Det var fandme også hyggeligt. Det er så befriende og skønt, at det kan altså godt lade sig gøre sådan et sted som her. At ungerne bare kan tage afsted for dem selv og holde lidt picnic. Og så tror jeg bare, at moren har været ude på en løbetur og kommet igen nu og skulle lige kigge til det hele, men de var altså cyklet hjem. Så ja, så kan hun jo så gøre det samme. Og nu er vi også færdige. Og så kan vi cykle hjem. Wow, der var jeg lige ved at falde i det der lyng. Jeg skal lige se, om jeg kan lokalisere en skraldespand. Det kan jeg ikke. Så må vi tage vores kaffefilter med i bilen. Det sker der heller ikke noget ved. Og det her kan jeg markere herinde bagved. Godt, man har et stort bagsæde. Så går det jo nok. Dut. Men nej, det er altså virkelig hård. Kaffefilter skal vi selvfølgelig. Ligger vi hernede i bunden af bilen. Så finder vi en skraldespand på et eller andet dejligt tidspunkt. Ej, det handler om at være produktiv nu her. Mens man kan. Og mens at man har fri, fordi lige om lidt, så skal vi på arbejde igen. Ja, det er jo også en af de ting, der er sket siden sidst. Jeg har fået et arbejde. Håber jeg altså ved Gud, at I kan se ud af førerruden her. Jeg beklager, den er beskidt i dag. Jeg har ikke fået den renset. Skal vi lige gøre det? Jeg har da en klud med. Jeg har også lidt vand. Kunne det være, at vi lige skulle gøre det, så det lige... Solen den står lige ind. Så det er jo mere at være produktiv her i weekenden og få lavet nogle videoer, fordi jeg kan egentlig godt lide det grind, hvis jeg må være så fræk at bruge sådan et ungdomssvins ord, som jeg er på lige nu, hvor der faktisk bliver lagt nogle videoer op. Nu har jeg allerede lavet én video, og så kommer denne her også op. Så er vi jo oppe på 2. Det er jo heller ikke dårligt. Ja. Jeg har jo fortalt om overaction-konceptet, men hvis du ikke har været med på den forklaring, så får du den sgu lige her igen. Bare lige for, at vi har noget at snakke om, vi lige skal i gang. Bare for lige at komme i gang, så er det jo for at ære den kære John. John Olsen, Mongo TV, som jo laver de her videoer, hvor han simpelthen ude i en lang køre snakker, fordi han ikke kan finde ud af at bruge sit redigeringsprogram. Jeg kan nu godt finde ud af at bruge et redigeringsprogram, men jeg synes altså også, det kan et eller andet. Det giver sådan en fuldstændig, en fuldstændig rigtig oplevelse af, hvordan tingene de lige er. Og nu har jeg lavet et par afsnit af det her. Så det er hyggeligt. Jeg ved sgu ikke, om det der det bliver bedre. Det bliver da lidt bedre. Kan du se lidt? Det er fordi, den er blevet lidt utæt i forruden. Så når jeg har den holdende derhjemme, og den ikke holder i garagen, så får den lige en par sending over. Men så det der kondensvand, som der så er, det sitter sig. Så nu er det i hvert fald væk. Dejligt. Så kan den lige komme til at ligge her og tørre. Sådan. Så er vi... Ja, det bliver meget bedre. Meget bedre. Så er vi sådan set klar til at køre hjem igen. Og jeg tror, vi tør turen igennem Mols Bjerge. For at det er hyggeligt. Simpelthen. Så må vi håbe, vi ikke møder for mange, fordi stierne er jo noget smalle her rundt. Og jeg har husket det hele, men jeg har glemt en ting.
som jeg ville. Og det ville jeg gerne huske. Åh nej. Jeg vil nemlig gerne have mit 360-kamera. Det ligger her. Det vil jeg nemlig gerne have op i forruden. Fordi så kan jeg nemlig også lave en lille timelapse af det, at vi kører her. Det kunne måske være meget sjovt at lave, så det sætter vi også lige på. Jamen, så kan bilen lige stå og varme lidt op, selvom den har ingen problemer med at være varm her i det her dejlige vejr. Bum, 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 bum. Jeg tjekker lige, hvordan det her det sidder. Det synes vi egentlig sidder fint, synes vi ikke det? Jeg er spændt på at se, hvor meget I kan se, om I kan se op over forruden, eller hvad fanden der lige sker. Det her, det går ikke. Så kan vi gøre... Kan vi lige ringe til en ven? Så kan vi lige gøre sådan her. Så kan vi lige midlertidigt lade hende her, den fine lille dame, lige gøre sådan der. Så ja, jeg beklager, det skulle jeg selvfølgelig lige have gjort, før vi gik i gang med det her video. Noget er jo lidt utjekket, men altså, jeg lyver jo ikke, når jeg siger, at I er med på hele rejsen, så på den måde, ikke? Sådan. Og damen her, hun kommer lige herop og sidder. Det kan hun sagtens. Sådan. Og så skal vi bare lige have tændt den. Prøver vi altså lige at tage sådan en timeshift her og optage. Så kører vi sgu. Jeg kan lige have håndbremsen væk. Så nej, men det er lidt spændende og lidt nyt at være på arbejde igen. Jeg har berørt det en lille bitte smule i min seneste video. Den er så ikke kommet ud endnu, mens vi snakker her. Men lige om lidt så er der video ude fra at jeg har fået nyt arbejde. Og jeg kan jo egentlig bruge denne her lille snak, hvor vi har et godt stykke tid til at sidde og snakke i, til også at fortælle lidt omkring det der med, hvorfor jeg ikke sådan bare går ud og fortæller åbenlyst, hvor er jeg henne, og hvad laver jeg, og hvorfor laver jeg det, og så videre. Og det gør jeg ikke, fordi at selvom om jeg fortæller om mange ting omkring mit liv, så er jeg en privat fyr. Og jeg vil gerne have, at der er nogle ting, du ved, selvom jeg taler om personlige ting, så vil jeg også gerne have, at der er nogle ting, der er private. Og lige præcis mit arbejde er sådan en ting, hvor at jeg ikke rigtig synes, at jeg kan være bekendt over for min arbejdsgiver og inddrage dem i mit YouTube-liv. Kan du følge mig? Hvis du for eksempel sidder og bliver pisse sur på mig, eller du måske synes, at jeg er en dum skid, eller har nogle dumme holdninger, så skal det jo ikke gå ud over min arbejdsgiver, at vi to har det forhold. Så derfor så vælger jeg altså at holde mit arbejde sådan rimelig tæt ind til kroppen. Ikke at jeg tror, det er svært at finde ud af egentlig, hvis man virkelig vil det. Men jeg har det bare sådan på en eller anden måde bedst ved, at bare sådan, ja, det er mit arbejde, og det er selvfølgelig en stor del af min hverdag, fordi at jeg går på arbejde i 8 timer om dagen. Men på den anden side, så kan jeg også godt lide, at de har ikke købt ind på det. Så derfor så holder jeg det til et relativt minimum. Ja, det er sgu sådan, det skal være, synes jeg. Nu kører vi sgu igennem Mols bjerge. Jeg er ikke sådan så god til at vide, hvad alting er herude, men jeg elsker at køre herude bare for at se, hvad der er. Over til den her side, der ligger der en eller anden høj, og den er meget populær. Igen, jeg aner ikke, hvad højen hedder, eller hvorfor den hedder det, eller hvordan og hvorledes. Men den er der.
Og det der i hvert fald et besøg værd, meget populært. Folk går derop og står, og så kan man kigge ud over det hele. Der er kig til Æbeltoft over på den anden side, og ja, der er virkelig hygge. Nu har jeg lige en motorcykel. Kom nu bare, du. Jeg gider ikke lige at have de der motorcykler til at ligge i røven. Der kører sindssygt mange af de der offroad motorcykler, men på den anden side, det kan jeg også godt forstå, den er jo mega sej at køre på, den her grussti her. Jeg må nu nok også indrømme, at det er jo nok ikke ligesom Fordens spidskompetence at køre på det her. Jeg skulle nok have haft en firehjulstrækker af en eller anden art, men det er meget hyggeligt. Det er meget hyggeligt, så der er rigtig mange ude at vandre her. Det skulle man også. Jeg burde have vandret, men altså, det kan man altid gøre. Jeg kan godt tåle vind og vejr, jeg kan godt tåle regn og slud og salt og sådan nogle ting. Det kan Forden ikke, så det er altså bare med at nyde det nu, mens vi kan. Så det er sgu dejligt. Og ellers så går det, så synes jeg faktisk, det går godt. Altså jeg har det rigtig godt. Jeg har ikke været gladere i lang tid, og jeg synes sådan, tingene begynder sådan at nivellere sig ud, og være sådan, både med operation og alle de der ting der, så er der begyndt at være rigtig fin dagligdag i det. Det har været lidt spændende at komme i gang med at arbejde, og det der med, at man skal ind i sådan en fast rytme. Men jeg tror også, det er rigtig sundt for mig, at middagsmaden får man på et bestemt tidspunkt. Og det er en rigtig fed kantine, hvor der er indrettet med lækre små portioner og sådan nogle ting, så jeg kan få lige præcis det jeg gerne vil. Dermed ikke sagt, at en af de første dage, hvor jeg var derinde og spise, der fik jeg bare spist alt for meget. Så jeg var bare, altså, jeg var lige på nippet til, at det kom retur igen maden og sådan noget. Så det var lidt svært at sidde og koncentrere sig om undervisning, når man hele tiden, når systemet det bare hele tiden sagde, åh, du har spist alt for meget, alt for hurtigt. Men det er dejligt, så kommer der lidt styr på det, ikke? Og som sagt, portionsanretningerne er sådan nogle små nogen, så man har rig mulighed for at få det hele spist og nyde det. Og så er det sgu nogle rigtig, rigtig søde kolleger, jeg har. Det må jeg bare indrømme. De er alle sammen rigtig, rigtig søde. Det er ikke alle, man lige har snakket med, fordi når man starter et nyt sted, så er det jo altid sådan, at nogen er sådan nogen, der kommer hen og nærmest er helt op i ansigtet på dig og siger, hej, jeg hedder det, og vi skal være bedste venner, og du ved, og alt er bare fedt. Og så er der nogen, der sådan går og holder lidt afstand, og der er nogen, der er lidt midt imellem, og det er så fint. Jeg tror også selv, jeg kan godt lide sådan at være inkluderende, men jeg kan også godt lide at se folk lidt andre og sådan noget. Så det er jo den her periode, jeg så kommer ind i nu, hvor det virkelig går ud på det, at vi lige skal se hinanden an, og vi lige skal finde ud af, jamen, hvem er hver andre, og hvad er vi, hvad er jeg for en starut, og hvad er du for en starut, og så videre. Men lige umiddelbart, så virker de bare virkelig glade, og har positiv hatten på, og er bare sådan, du ved, de kommer på arbejde, fordi de faktisk synes, at det også er fedt, og det også er spændende at være med til, og så videre. Så det er dejligt. Og cheferne virker også relativt fornuftige. Eller, det er faktisk en underdrivelse. De virker rigtig søde også. Så det er bare pissehamrende skønt. Så det er dejligt, at der er kommet lidt hverdag i den, men jeg skal da være ærlig og sige, at nu her, hvor vi skriver søndag og sidst på eftermiddagen, der kunne jeg sgu godt lige have brugt en fridag mere i morgen. Der hurer det mig ikke så meget, at vækkeuret det skal ringe klokken 6 i morgen tidlig, og så skal jeg op og på arbejde og alle de her ting her. Jeg vil hellere, det kunne være fedt, hvis man kunne have indført i sin kontrakt, at der var sådan en Minecraft mandag, hvor jeg bare kunne få lov til at sidde og spille Minecraft og sidde og hygge mig i om mandagen, og så startede vi altså rigtig første tirsdag. Det kunne have været helt perfekt. Men hey, sådan er livet, ikke? Og alternativet er også okay, selvom det er lidt træls. Men fuck, mand, hvor er det bare
mega hyggeligt her, og altså der, da jeg ankom her for et par timer siden, der var der godt nok lidt overskyet og sådan nogle ting, men den sky, den er trukket væk nu, og nu er der bare rigtig, rigtig flot. Jeg har faktisk også taget min drone med, men ja, jeg kommer ikke op og flyve med den i dag. Jeg synes ikke ligesom, jeg er lige i humør til det. Jeg er i gang med at lave en test herude. Man kan lave sådan noget waypoint med dronen, hvor man sådan flyver forskellige punkter. Og der har jeg lavet en rute herude, faktisk omkring den høj der, hvor den sådan lige flyver rundt. Og så vil jeg så prøve over tid, altså her til efterår, vinter og måske også forår, og så flyver den, med den samme rute, og så klippe det sammen til en lille videosnas. Det kunne være ret interessant at se, hvordan det ændrer sig herude, alt efter årstiden. Selvom jeg faktisk er lidt i tvivl, om det ændrer sig sådan super meget, fordi det er jo sådan noget lyng det her, men der vil selvfølgelig, hvis der kommer til at falde sne, så vil det selvfølgelig blive markant anderledes. Så det er jeg lidt spændt på at se, hvordan delen det bliver, men ellers så er det bare... Det giver bare et eller andet til ens nervesystem, og bare kigge på de her bakkede landskaber og træer, og nu her, hvor efteråret træder ind, ikke? Altså naturens eget fyrværkeri, en helt altså mega rød busk herover, og jamen altså der er bare fucking flot. Det er der altså. Så det er rigtig, rigtig dejligt. Og jeg har fået gang i min Minecraft server. Det har jeg også snakket om lidt før. Du er selvfølgelig stadigvæk rigtig velkommen, hvis du er sådan en, der godt kunne tænke dig at sidde og bygge lidt. Det er mega fedt. Vi er vel en 5-6 stykker eller sådan noget, der sådan fast er inde og bygge lidt derinde. Og det er så fedt at logge ind og sådan se, hvordan at det her fuldstændig uberørte terræn, som der er lavet i Minecraft, det bare bliver fyldt op med alle mulige spændende ting. Så det er rigtig, rigtig godt. Hvad hedder det? Og det er jo inde via min Discord, hvor man kan logge ind, og så kan vi snakke om at være med der. Jeg er virkelig glad for, at der ikke er nogen, der har været inde og lave ballade derinde endnu, og lave alt muligt lort. Hov, her er der blevet nedkastet. Hvad står der? Efteråret 1944 mod nord. Hilsen til Lukas. Foråret 1945 mod sydøst. Hilsen til Helmer. Det er nærmest sådan, at man lige har lyst til at tage hatten af. Prøv at forestille jer, hvordan det var at leve dengang i krigens tid. Puha. Jeg synes virkelig, det er skræmmende, hvor mange jeg har fundet ud af, der ikke overhovedet... Altså, jeg kender nogenlunde til historien om 2. verdenskrig, og til hvad der skete, og hvorfor det skete, og hvordan det blevet, ikke også. Jeg er ikke sådan super nørdet om det, men det interesserer mig, og min barndom har min bedstefar fortalt mig rigtig meget om krigens tid og sådan noget. Jeg synes bare, det er skræmmende, hvor lidt mennesker, både på min egen alder, men også yngre, ikke rigtig ved noget om det. Og jeg har det sådan lidt, hvis du er sådan en, så har jeg lyst til at sige til dig, så sæt dig ind i det vitterligt, fordi fuck, hvor kan vi lære meget af, hvordan det var dengang, og shit, hvor var der altså bare nogle mennesker, som virkelig opfordrede deres liv på at gøre en forskel, og gøre sådan, at vi er der, hvor vi er i dag, og måske er et bedre sted, end vi var dengang. Og med den tid, som vi lever i dag, med ustabilitet alle mulige steder, og jeg skal komme efter dig, så er det virkelig vigtigt, at vi er skarpe på, at vi ikke ender samme sted igen. Så det har virkelig, det er, jeg synes, det er mega vigtigt at sætte sig ind i den historie, der er omkring 2. verdenskrig. Forleden så jeg en dokumentar omkring nogle kvindelige modstandsfolk. Jeg ved ikke, hvad, kan ikke huske, hvad den hedder lige nu, når vi snakker om det, men den ligger på DR1, og hvor man
interviewer en kvinde, som var med i modstandsbevægelsen i Danmark og gjorde for dem, og hvad hun ikke offrede, og hvad hun ikke var ved at blive udsat for. Det er helt sindssygt. Den dokumentar kan jeg virkelig anbefale. Jeg tror, den hedder Kvinder i modstandsbevægelsen, eller sådan noget der. Virkelig, virkelig fascinerende. Her kører. Mumu. Og ellers så har jeg lige for nylig høvlet en dokumentar omkring en fyr, der hedder Jeppe, der er spastisk lammet. Og den er faktisk ekstra, hvad skal man sige, sådan tæt på mig, fordi at det er sådan set en, der bor tæt på, hvor Cindy hun bor. Så jeg møder tit Jeppe. Jeg kender ham faktisk udmærket, og kender hans, eller kender, ja. Jeg ved, hvem Jeppe er, og jeg hilser tit på Jeppe og hans hjælpere. Men den ramte mig bare ret hårdt, den dokumentar, fordi jeg har også altid... Jeppe, bare lige kort sagt, så Jeppe han er spastisk lammet, og han har ikke noget talesprog. Han fungerer 100% i hovedet, men han kan ikke tale, så han taler igennem sin hjælper og så med sådan et program på hans computer og sådan nogle ting. Men jeg har altid haft det sådan lidt svært, når jeg skulle sige hej og sådan nogle ting, fordi man aner jo ikke noget om, hvordan det ledes, og det viser den her dokumentar virkelig sådan, altså hvordan at folk misforstår ham ude i virkeligheden, så gør han nogle fuldstændig sindssyge ting jo. Altså han lader sig korsfeste på et kors nøgen til Roskilde Festival, som gør, at politiet bliver involveret og alt muligt. En del af mig kan jo godt forstå det, fordi han ligner jo, fordi han har det her spasme i kroppen, jamen så ligner det jo, at det ikke er særlig sjovt. Og når der så står fem andre i gang med at tape ham op på det her kors, kan jeg jo godt forstå, og han ikke kan sige, jamen jeg er okay med det. Og det vilde er, i det der klip, så bliver han jo, hvad hedder det, så bliver han jo, altså fuldstændig, altså han bliver så sur over, at de ikke vil lade ham gøre det, så han får endnu vildere spasmer. Skal jeg lige koncentrere mig om hende her. Sådan der. Ej, så det er altså, og det var så vildt, jeg sad og så, de var, jeg tror, 20 minutter eller sådan noget hver. Det er en virkelig, virkelig god dokumentar, den vil jeg også anbefale. Jeg skal nok lige lægge et link nede i bunden af beskrivelsen til den. Den vil jeg virkelig anbefale, fordi fuck, var det vildt. Altså, der var rigtig mange ting, jeg ikke vidste. Selvom jeg sådan føler, at jeg lidt kender Jeppe, ikke? Det var faktisk så vildt, at jeg drømte faktisk om ham i nat. Jeg drømte om Jeppe, jeg drømte, at han snakkede, og at han lige pludselig kunne tale. Fordi, ja, altså, jeg har jo, ja, jeg kender ham jo, eller det gør jeg ikke, men jeg ved, hvem han er, og han i den her dokumentar der har han så fået en skuespiller til at være hans altså stemme, så han har, det vil sige, han har siddet og skrevet hans tanker ned, han har omkring det dokumentar, det handler om, og så læser den her skuespiller det op, og han har virkelig mange tanker om rigtig mange ting, og jeg kunne bare selv ikke se noget mere forfærdeligt, end jeg ikke kunne fortælle højt, hvad jeg følte, om hvordan jeg havde det, og hvordan jeg gerne ville, og alle de der ting der. Jeg synes virkelig, og det er sådan, den går virkelig ned i dybden. Det er også lidt sådan, man føler nogle gange too much information-agtigt, ikke? Men det er det ikke, fordi det er vigtigt at få det formidlet ud. Og jeg synes, han er fucking sej. Og hans hjælpere der er også super, super seje. Så det er virkelig en, ja,
Den skal du virkelig bare se, den dokumentar der, ikke? Det er jeg bare nødt til at sige. Ja, og så vildt nok, ikke, at det må virkelig også vise, at man er, hvad hedder sådan noget, at den har betydet et eller andet, den har rørt et eller andet, når man drømmer om ham om natten, ikke? At man drømmer, at han kan snakke. Og det gjorde jeg virkelig, og det sidder sådan set i mig nu. Altså, jeg kan virkelig sådan, jeg kan høre, han var vildt glad for det og sådan nogle ting. Så næste gang, at jeg kommer forbi Jeppes lejlighed, så siger jeg hej til ham, og så fortæller jeg ham, hvordan jeg synes, at den dokumentar, den var fucking fed. Og han virkelig skal have kæmpe meget tak for det. Det har jeg besluttet mig for at fortælle, fordi, ja, wow. Altså, helt fantastisk, sådan tænkt over. Og prøv lige at se, nu er vi kommet ud på asfaltveje. Forden er sluppet løs. Nej, mand. Altså det her, det kan man jo kun knuse, ellers kan vi enige om det. Nu tror jeg, at jeg vil køre videre. Så har vi også knævret nu i en halv time, ser det ud til. Og jeg håber vitterligt, at man kunne se noget. Nu er det jo første gang, jeg prøver at bruge det her GoPro med det her mount. Skal jeg lige lære det. Og det er jo som sagt, jeg har utrolig svært ved at se, hvad det er, I ser, fordi skærmen på det her GoPro er gået i stykker. Så det er spændende at se, men altså under alle omstændigheder, så har I jo kunne have lyden, og det er jo også godt nok. Og så håber jeg ellers, at I får en fantastisk dag. Du får en fantastisk dag, hvor end du er. Tak for denne her gang, og på gensyn i endnu en hyggelig video. Hej hej.